Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Signe Pauli, og velkommen til mit kanal. Lige nu der står jeg nede ved min pony, fordi at jeg egentlig bare lige skal til at eftermiddagsfodre. Så det er derfor, jeg bare lige har sådan normalt tøj på. Jeg er lige kommet fra skole, og jeg kan lige se det med ponyerne til skole. Ja, det er yes. Så jeg vil starte til at komme. Så starter vi bare lige med at tage hestene ind. Yes, så har vi egentlig bare lige fået hesten ind, og skal til at give noget halm. Så kommer der halm ind, yay, i hvert fald i min ponys boks. Jeg ved ikke helt, om jeg skal gøre det i de andre tools også. Men det må vi jo lige se på. Så skal vi give noget mad, og jeg tror bare, de glæder sig helt vildt meget til at få mad. Og lige nu står min pony egentlig bare lige udenfor, fordi at ellers så kan jeg ikke lige komme til at strø noget halm hos ham. Så har de fået frisk halm, og han står lige og spiser. Og jeg tror, han er mega meget glad, så jeg tror, han er mega glad for det. Så yeah. Yes, så er hesten, skråstreg ponyen, kommet på marken. Utålmodig høns. Ja. Sira. Så blev den her vlog ellers var lige færdig, og jeg blev færdig med at fodre, ja, og strø lidt halm. Så nu vil jeg bare lige til at komme hjem, og undskyld, det blev en meget kort video, men jeg havde ikke lige så meget tid at gøre med. Så ja, tak fordi I gad se med. I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad I synes om videoen, og hvad jeg sådan kunne gøre bedre og dårligere og sådan noget. Ja.